alle sammen, og velkommen til den her video. Så lige nu står Victor og jeg i London. Jeg tænker mig bare at bevæge mig rundt om dig. Hvorfor går du bare rundt? Victor og jeg, vi er lige taget på sådan en 3-dage tur til London, og det var dejligt. Men jeg tænker egentlig, i den her video, der skal vi rundt og smage nogle lækre ting i London. Så det vil jeg tage jer med på. Det første stop, det er Harry Potter Studios. Ja! Jeg skal have frøer, jeg skal have butterbeer. Jeg er ikke så god til Harry Potter, jeg ved faktisk ikke, hvad de har. Hvis du er Harry Potter-fan, så husk at like videoen. Og hvis du ikke er, så like videoen alligevel. Så følg mig. Lad os komme dig ind. Tak. Musikken, den er sådan helt ikonisk. Det er sådan helt startsmusikken, som bliver helt... Vi snakkede lige om, hvad for et hus man tror, man vil blive placeret i. Og Victor, han tænker Ravenclaw. Og han tror, jeg vil blive placeret i Hufflepuff. Skriv ned i kommentarfeltet, hvilken hus I tror, I hører til. Mens vi er her i Harry Potter, så vil jeg gerne give dig én ting. Så skal du den her. Er du sikker? Jeg tror, jeg kunne faktisk rigtig god med den her. Ja, den er faktisk meget fed. Tryllestavene. Oh my god. Victor, jeg vil gerne have en tryllestav. Åh, oh, det er sej. Det er mega nice. Vil du være, jeg står her? Nej. Stå boller i kaj. Nej, der gør jeg ikke. Prøv at se, hvor flot Hermione er. Ravenclaw! Hufflepuff! Jeg vil gerne have den der. Det er fedt. Vil du købe den til mig? Nej. Jo. Sådan en her skal jeg 100% have. Men vi skal nok købe det på vejen ud, ja, tænker du ikke? Plus så skal vi også have de her. Der er bare et eller andet magisk i det her. Den er slinkdejsk. Den skal vi have. We will be back for you. Er det en butterbeer? Vi skal prøve dem frisk. Jeg har præcis, at jeg lavede hånden på det. Ej. Det var så, at jeg lavede den på. Kan du se isen her? Ja. We'll have the lot. Vi skal dum. Nu er vi nået dertil, hvor vi skal prøve butterbeer. Butterbeer. Er det sådan en flødeskum, der er på toppen? Nej, prøv at dufte til. Dufter for sødt. Dufter ret godt. Det dufter sygt lækkert. Det er ligesom at drikke karamel og gløgg. Hvad er det? Det smager edder. Synes du? Det gør rigtig godt. Vi står i stærk kontrast til hinanden lige nu. Wow, du har drukket meget. Værsgo, skat. Så er der to. Det var vores lille review på butterbeer. Der var delte meninger. Vi kører. All on board. Kom. Åh, oh, wow. Ej. Nå, det her, det sov og sådan noget. Det er sovebus. Kan jeg bede om 100 kroner til noget slik, tak? Nej, jeg vil gerne låne til en lejlighed. Nej, jeg vil gerne have noget slik, please. Der er ikke noget at gøre. Man skal være over 40 for at låne begge i den. Ej, hvor tavle, helt ærligt. Det her er fantastisk. Der er ikke en nærlæge. Hvorfor kan vi ikke lave sådan nogle gader her? Ikke særlig sejt. Det er ikke særlig sejt, men det føles det rigtigt på. Jamen det er det, så skal man jo have det. Jeg forstår ikke, hvorfor du bærer det så godt. Nej, jeg gør det ikke. Jeg gør det ikke. Jeg gjorde det. Jeg købte Hermione's tryllestav. Og så købte den her, og så er der blevet broderet Rebecca på. Jeg er rigtig glad for det. Nå, udover det her, så har vi selvfølgelig også købt nogle snacks. Den første ting, vi skal prøve, det er jelly bean. Wow, magi! Der er jo alle mulige bumser, putter og... Vi starter med en grøn. Slæbe? Ej, vi skal overraske hinanden med. Lad os gå, vi nævnsker. Hvad er det? Det er Ørebox. For helvede. Hvad? Kan jeg give mig den her? Shepherd lemon? Hvad er det her, Victor? Det må du bare give mig det. Hvad er det?
Musemand. Det er meget godt. Det er opkast. Ej, hvor spørger jeg med ud? Ej. Hvad er det, jeg spiser? Earthworm. Hvad er jord? 7 stjerner. Ja, 7 stjerner, fordi det er sjovt. Så skal vi til den næste ting. Frem med hånden, min skat. Du bliver næsten nødt til at lige have klip med, hvor du faktisk sidder. Du ser fantastisk ud. Simsalab. Abracadabra. Hodo på dodo. Kæft, det er så sjovt. Det ser ret fodet. Det ligner bare chokolade. Den bobler. Appelsin, og så bobler den på tungen. I kan sikkert ikke høre noget. Du ser også godt ud. Ej, hvor er det så. 7 stjerner. 6 herfra. 5 herfra. Okay. Og ej, hvis brøn ikke hopper ud. Hvor er der kvæl? Fuck, det er en kæmpe brøn. De havde slet ikke troet. Ej, vi får sådan en neder end en. Birdie butt. Og fandt de her. Åh, krabat. Og så knækkede Victor alle til. Og helt plain, mørk chokolade. Den her køber man kun, fordi det er sjovt. Chokoladen får en 3'er, men selve the experience, synes jeg godt kan få en 7'er. Nej, jeg håber mere, man skal spise. Skal vi se, om vi kan trille Victor væk? Avada kedavra! Det er ikke sådan, man spiller folk. Godt. Nå, jeg kom til at dræbe ham i stedet. Det var ærgerligt. Deli Proportion, og vi sidder og venter på de der cube croissanter. Vi kommer ud her klokken 10. Can I have one with the chocolate, please? Jeg vælger den med chokolade. Åh, det ser lækkert ud. Det ser faktisk frøden nok ud. Det smager bare en chokolade. Men det her, nej, fordi det her chokolade indeni, det er meget mere sådan cremet og lækkert og blødt. Altså sådan, der er blevet kredset lidt mere om chokoladen indeni. Det smager ligesom i 7-Eleven. Ej. 1 stjerne. Den er god, men ej. Victor er deres største kritiker, kan jeg høre. Jeg synes, den var lækker. Jeg synes, det her inde i midten var virkelig, virkelig godt. God lille glaze på toppen. Selv på sangdelen, den er lidt for kompakt. Hard og julebadet i Danmark, de gør det noget bedre. Jeg vil kunne gøre, lave en bedre på sang. Du ville kunne bruge 100%. Jeg tror, jeg giver den 7 stjerner. What? 3. Og slet ingen time værd at vente på. Eller stå op klokken halv 7. Okay, så nu er vi i Chinatown, og vi har fundet det her sted, hvor de sælger sådan nogle fisk her med custard indeni. Og det minder mig så meget om dengang jeg boede i Kina, der var helt lille. Fordi hver gang jeg var i supermarkedet med min mor, så fik man altid lov til at få sådan en lille en her. Og jeg har ikke kunne finde den siden, så jeg er mega spændt på mor at smage dem. Det ser godt ud. Brød nok. Ja, godt. Jeg husker dem mere sådan, ikke så hårde. Ja. Jeg husker dem bløde. Ja. Det synes jeg ikke gør noget. Det er meget hjemligt på en eller anden måde. Sådan lidt. Det er noget, man godt kunne spise på en søndag i regnvejr. Ja. Det var sjovere at smage det her croissant, men rent smagsmæssigt. En 5'er. Ja. Ja, det tror jeg kun 5'er. En 5'er for mig. Det Jeg har jo faktisk en lille historie til den her. Er det rigtigt? Ja, ja. Da jeg boede i Hawaii, der spiste jeg dem her hele tiden. Er det rigtigt? Det var det billige. Jeg var helt broke på et tidspunkt, og så var det var det billigste, jeg kunne finde. Nej. Så spiste jeg dem her meget. De var over det hele. Det var også sjovt, fordi det var altid dem, der er med i sådan anime-film. Ja, sådan, hvor man ser dem sådan spise, men det ser så satisfying ud, når de spiser dem. Oh yes. Dem. Varme og mega bløde. Ja. Og dufter virkelig godt. Vi har også kun fået sådan søde ting, ja, så det er virkelig rart med noget savory. Er det papir der på? Ja, det er papir. Ej, du har spist papir! Hvad siger du? Det er sygt godt. Ja, det er mega frodigt.
Og så det der brød der, det er simpelthen så stikket. Det er virkelig lækkert. Det er så blødt og lækkert. Og virkelig brødret det ind i. Ja. 8'er. Så dem kan vi godt anbefale. Med noget crunch, og så halv pølse, halv ost, og så en masse forskellige på toppen. Jeg synes godt nok ikke, det ser særlig lækkert ud, faktisk. Det dufter det. Rigtig meget for tyrkoduft. Det er uhærdigt, ja. Oh. Meget olie. Det var bare rent brød. Du for helvede, det er bare brød og for tyre. Brød for tyre og ost. Ej, det smager. Altså, det er for færdigt. Ej, det er simpelthen så ulækkert. Hvor er det skuffende. Der er ikke nogen pølse, jeg er ikke bare ost. Jamen det er fordi den øverste top er ost. Den får 0. Den får 0 stjerner desværre, fordi vi havde ikke engang lyst til at spise. Jeg er bare meget skuffet. Kan jeg så det på Insta og på TikTok, så synes jeg, det ser så lækkert ud. Og sådan der oste cheese pool. Men realiteten er bare, at det smager af frityre. Og det smager bare ikke særlig godt. Bare for pokker. Men det var... ellers en god dag, hvis... Ja, dejlig, dejlig hyggelig dag. Nu skal vi rundt i campen. Selvom det pisser ned og regner og mega dårligt vejr, så hygger vi os. Nå, men det var alt det, vi skulle... det var alt det, vi ville smage i London. Og jeg håber, I synes, videoen var god. Husk at like og subscribe, og så ses vi igen. Og så ses vi igen i min næste video. Hej hej!